Leute. Ja, hol den da. Hi. Oh, tschüss. Oh, okay, die neuen. Ladies and gentlemen, welcome to Airlines Fly U5. Get ready to take off, and when the seatbelt icon is on, tag the pool. Dude. For fuck's sake, have it. Have it. Det var også akavet. Woohoo, det kilder i maven. Fuck det. Oh my god. Åh, der mistede jeg min pistol, fedt. Daniel? Hvad laver du? Jeg troede godt, jeg kunne, du ved, flyve på hovedet og så flyve opad. Men du ved, det forvirrede mit hoved, så jeg fuckede det op. Mister der ikke din pistol, gør du? Hvis du bliver reddet, så gør du da ikke. Fuck, jeg er en idiot.